Stille åbner jeg energien og ærkeenglenes felt. Både de ærkeengle, vi kender, men også dem, som kommer længere udefra. Helt udefra de ydre kanter af universet, fra tidernes morgendis. Stille åbner feltet sig. Og stille mærker du, at din kropsmodtagelighed øges. Helt ind på celleplan begynder du lige så langsomt at åbne dig over for den energi, som langsomt smyger sig omkring dig. Byder dig velkommen på en rejse, et eventyr, et arbejde, et lysarbejde, som vækker genklang i den dybeste del af dig, hvor den reneste dedikation til lyset og kærligheden bor. Stille mærker du dig selv. Mærker dit fundament. Lige tage et par dybe vejrtrækninger. Og på udåndingen falde helt ind i dig selv og din centrerede tilstand. Stille trækkes al din energi hjem i dig selv, og du begynder langsomt at få fornemmelsen af at være helt, helt tæt i dig selv. En tæthed, som tager til, som hele dit system klargøres til energiarbejdet, til healing. Til at åbne mulighederne. Tættere og tættere. Tættere og tættere mærkes du. Mere og mere dig og mere og mere energi fylder dig. Tætner alle hullerne, ujævnhederne, og vibrerer dig langsomt ind i din dybeste balance med dig selv. Langsomt falder du ind i mødet med dig selv. Du er synkron med dig selv. Vibreres på plads ind i den balancerede tilstand. Og som du falder ind i den balancerede tilstand, begynder din energisystem at strække sig imod de muligheder, som vi åbner til i dag. Og som du strækker dig, udvider dit felt, stiger frekvensen gradvist, højere og højere, dybere og dybere. Stille rækker du længere ud og dybere ind på samme tid. Og som frekvensen stiger
lukker vi stille, stille op. Lukker op for mulighederne. Lukker op for kontakten til arbejdet, der skal gøres i dag. Lukker op for jordens energi. Himlen. Luften. Og havet. Stille tager jeg havet med ind, som er lige her omkring os, sammen med elementerne. Inviterer energien og ånden ind. Og langsomt, langsomt begynder havet at vibrere ind i feltet med sin stille, bølgende bevægelse. Støtter dig at gå en lille smule i opløsning i dig selv. En sund opløsning. En opløsning, som sætter dig i dyb kontakt med din ubegrænsede skaberkraft. Din sammenhængskraft. Din visdom og dit lys. Lige så stille åbner det sig. Og opløsningen bliver dybere. Og når længere ud. Dybere. Og når længere ud. Begynder lige så stille at flyde. Ud i havets ånd, som jeg har trukket med ind. Og hele dit system begynder lige så stille at identificere sig med havets ånd og blive det spejlblanke hav med dybden, med højden, med udvidelsen og fornemmelsen af at være fuldstændig tæt i energien og samtidig kunne nå ind over alt og have så smidig en form, at der ingen begrænsninger er. Det eneste, der er varieret, det er tætheden i stoffet. I virkeligheden er der ingen adskillelse mellem luften og jorden og havet, for der findes vand i alle dele, ligesom der findes vand i dig. Og hvert eneste vandmolekyle rummer en stor procentdel af ingenting. Ligesom at du i dig rummer en stor procentdel af ingenting. Og den ingenting er i virkeligheden
det ubegrænsede muligheders land. Der var alt der muligt, alle former, alle bevægelser, alle tilstande. Og lige så stille flyder vi ud i den mulighed, som ligger i opløsningen. Stille, stille begynder intelligente strømninger at opstå nærmest, som om de opstår af sig selv. Som havet bærer sine strømninger intelligent, som sikrer distributionen af vandet, af varmen, af kulden, på en måde, som sikrer, at alt i havet får den næring, som der skal til for at opretholde balancen. Sådan begynder dit system helt naturligt at skabe strømninger. Og lidt så stille mærker jeg, at vandet begynder at arbejde med dig. Strømningerne begynder at få en retning, og den retning mærkes som den gamle bibelske historie om Moses, der spreder vandene. Og jeg får fornemmelsen af, at vandene åbner vejen, åbner centerlinjen, åbner den perlemors belagte sti, som fører til himlen, og englene står klar på række. Åbner sig længere og længere ud, og længere og længere ind. Noget, der ligner små lysende fakler, bliver ligesom sat hele vejen langs med kanten af stien. Og stille bliver de antændt, en for en. Og hver enkelt lille flamme bærer et lys, der kommunikerer ud i universet. Alle lysene danner et net, som de lyser ind og ud af hinandens. Felter, som de skaber, danner på kryds og tværs et lysende net, som åbner jordens felt ind i noget, som ligner en magisk mandala eller et geometrisk design. Og lysnettet åbner jordens felt og åbner kaldet ud i universet. Som et morsesignal begynder det at sprede sig ud i dimensionslagene.
helt ud i det lag, ud i den dimension, ud i det sted i universet, hvor fortidens ærkeengle lever og er. Og som ekkoet af lyset når ud, skaber det samtidig en fornemmelse af et lysende tæppe, som de kan rejse på. En form for lysbro, som bliver dannet fra deres dimension ind i vores dimension. Og lige så stille rejser de med lyset. Og lyset rejser som ekobølger igennem dimensionslagene. Og lyset bliver spejlet fra et lag til det næste. Stille kommer de ind. Rejser med lyset. Indtil de nærmest danner en krans hele vejen rundt om jorden. Alle sider. På hvert et felt. Alle de steder, hvor lysstrålerne de rammer hinanden, opstår der et knudepunkt. Og i alle knudepunkter stiller der sig nu en af de her fortids ærkeengle. Hele vejen rundt om jorden. Og lige så stille får jeg at vide, at du skal placere dig. Jeg ser dig som om, at du står inde i midten af jorden nærmest. Jeg mærker, at du ligesom skal finde dig tilpas, finde dig til rette, finde din placering. Og så åbner dit arbejdsfelt sig derudfra. Bare lige så stille, hvis du bare lige tager en dyb vejrtrækning og på udånding synker ned i dig selv. Og mærker, at du synker på plads ind i den rette placering. Og så åbner arbejdstilstanden sig indfra. Styrken, som er foldet ud, begynder at blive antændt. Jeg mærker, at jeg placerer mig oppe i feltet, som ligger i jordens kronechakra. Så mærker jeg, at vores placering gør, at englene kan begynde at træde ind på en anden måde. For fornemmelsen af, at i hvert knudepunkt, hvor der står en af de store ærkeengle, så begynder det ligesom at dale ned i punktet. Og jeg ser, at det ligesom danner ned, ligesom lige så stille læner sig ned i punktet, som bliver til sådan en form for lysende puppe, som de falder ned i. Lige så stille. Starter sådan en
energi i jordens felt, som begynder at sende dem næring. Ligesom om, at jorden sender kærlighed til pupperne. Begynder at danne kontakten, som inde i mig føles ligesom navlestrengen til barnet. Og barnet får næring og bliver gjort klar til at blive født ind i verden. Det ligner ligesom sådan nogle sommerfuglepupper, der er spundet. Det har ligesom sådan nogle, ligesom livmoren har sådan nogle, noget der ligner, det ligner ligesom blod over. Og lige så stille så mærker jeg, at jo mere næring de får, jo mere begynder de at lyse. De her små sække, de begynder at lyse op. Så mærker jeg en dyb healing, der træder ind. Og får fornemmelsen af at få næring fra jorden. Så alle de områder i dig selv. Som ikke er blevet behandlet med den kærlighed, som du har brug for, for at blive tryg med livet. Tryg med det at være i livet på jorden. I jordens tyngdekraft. Mærker oppositionen og modstanden imod jordens tyngde. Mærker, at næringen healer på den modstand. Samtidig mærker jeg, at pupperne, som er i gang med at skabe det rette, de rette vilkår for fortidens ærkeengel, at de begynder at bidrage med jordens historie. Jordens ånd. Ud fra kontakten til jordens krav. Jordens fredsfelt. Som ligger i den hellige gral. Rummer. Det er historier. Skabt igennem menneskets historie omkring menneskelivets oprindelse og udlevelse på jorden. Og bærer fornemmelsen af tiltrækning på tværs af landegrænser, tiltrækning på tværs af kultur. Bærer bevidstheden omkring det forenede folkefærd på jorden. Og igennem den ånd
bliver fortidens ærkeengle nærmest klædt på til lejligheden. Klædt på til at kunne klinge ind som et værdifuldt bidrag i menneskets bevidsthed. Det er en ligeværdig udveksling, hvor ærkeenglene får mulighed for at opleve jordens mulighed for balance. Og en udveksling, hvor mennesket får mulighed for at række til den støtte, som de bærer ind i et niveau, som er genkendeligt og meningsfuldt for mennesket. Stille, stille begynder pupperne at lyse. Som pupperne begynder at lyse, begynder tuber i jordens felt lige så stille at blive aktiveret, at åbne sig. Tuber, som ligger i jorden og rækker fra jordens kerne ud i jordens inderste energifelt. Og som pupperne bliver modne, begynder det at hænge lavere ned i jordens felt, som en moden frugt, som får grenen til at bøje nedad. De modne pupper samler sig som en og skaber et kontrafelt ind mod jordens inderste del af energifeltet, som er helt tæt, så pupperne kommer til at virke som gyldne bakker i det åbnende, runde landskab. Og det ligner en sol, som skinner ind omkring jordens kerne. Det rum bliver skabt imellem tuberne og pupperne. Og tuberne vender indad som pigge på et pindsvin ind mod jordens kerne. Og jordens kerne begynder langsomt at åbne sit energifelt. Og som jordens kerne åbner sig, fungerer det som et form for sort hul med en kraft og en styrke. Som bærer altings muligheder i den dybeste tæthed. Tuberne står fuldt åbne. Og som de åbner sig, begynder det lige så langsomt at dryppe frø fra pupperne. Frøene vil svare til universets fortids ærkeengels rene essens, skabt til at lande på jorden.
og stille drypper det ned i tuberne. Drypper og drypper. Drypper og drypper. Drypper og drypper i hele jordens felt. Stille lander de gyldne frø i tuberne. Tuberne fyldes op trin for trin med gyldne frø. En lysende essens lander som et frø i jordens kerne. Samler sig med bidragene fra alle tuberne, fra alle frøene til et lysende frø i jordens kerne. Stille, stille vokser frøet. Vokser og vokser i jordens kerne. Og lige så stille drypper de sidste frø fra pupperne. Stille, stille. Stille, stille. Drypper de sidste frø. Og pupperne begynder lige så stille at trække sig op igen. Som en våd sækvold, væsken lige så stille er løbet ud, begynder den lige så stille at trække sig ud af det inderste af jordens felt. Hele vejen rundt. Og samtidig begynder tuberne
lige så stille at lukke sig igen. Lukke sig, lukke sig. Og lige så stille begynder de at trække sig sammen. Det sidste af frøene lander fra det inderste af tuberne i den gyldne kerne i jordens midte. Og kernen begynder lige så stille at skabe sin struktur. Alle de gyldne frø, der er blevet til et, danner en masse, der minder om flydende guld. Og det flydende guld begynder langsomt at forme sig ud fra sine egne intelligente strømninger. Visdommen bliver skabt, så den passer til mennesket og til at blive taget imod og forstået med den del af bevidstheden, som er klar til at tage imod støtten. Strømninger, der åbner sig nærmest som ord, der bliver skrevet på et nyt sprog. Og stille lader vi processen for den tid, den skal have. Skabelsesprocessen. Og samtidig trækker pupperne sig op og begynder lige så stille at åbne sig ud i samlingspunkterne i det energifelt, som er blevet skabt til lejligheden. Stille, stille åbner de sig og begynder stille, stille nærmest at vende vrangen ud. Åbne sig. Og ærkeenglene begynder lige så langsomt at vågne til dåd. Stille vågner de fra inkubationsprocessen. Begynder lige så langsomt at træde ud. Og som de træder ud, trækker de det sidste af pupperne med op. Så det igen danner det magiske samlingspunkt i det geometriske felt, der ligger hele vejen rundt om jorden. Og englene begynder langsomt at åbne deres felter. Som en fugl, der langsomt spreder vingerne ud, åbnes deres lysende energifelt. Alle englene følger med, rejser sig og åbner. Rejser sig og åbner.
lyser indefra ud. Og som lyset spreder sig ud, rammer det de andre engles lys og begynder langsomt at danne et fuldendt lysende felt hele vejen rundt om jorden. Og det lysende felt bliver stærkere, dybere, højere, lyser stærkere. Og begynder lige så langsomt at få den rette konsistens, den rette tæthed, den rette lysfrekvens. Og hver enkelt af det universelle fortids ærkeengles energisystem begynder at lyse indefra. Der hvor de bærer den essens, som minder om menneskets hjerte. Fællesskabsånden, der hvor den er renest, begynder langsomt at strømme ud i det tætte lysende felt. Samtidig begynder dit hjerte at åbne sig ind i dit menneskelige udgangspunkt for den rene kærlighed, det rene fællesskab. Enhedsforståelsen åbner sig, spreder sig og vokser i feltet på jorden, over jorden. Og samtidig vokser det i jordens kerne, som den skabelsesproces begynder at resonere ind med englenes kærlighedsfelt. Stille begynder det at åbne sig i jordens kerne, og en guldkugle, som nu er skabt, begynder langsomt at udsende sin ærkeengle frekvens ud i jordens felt indefra. Samtidig stråler englenes felt oppefra, og hele jorden bliver nu badet i det lys, som åbner sig fra ærkeenglene. Stille, stille bliver jorden badet indefra og udefra på samme tid. Når du mærker, at du står i dit punkt, og ligesom englene står i hver deres punkt, står du nu i dit punkt med dit åbne hjerte og holder feltet, for at magien, kærligheden og fællesskabet kan ske på jorden, kan ske i dig, i din verden, i din virkelighed. Og som englene i deres fælles resonans skaber det stærkeste felt, skaber vi nu sammen det stærkeste felt på jorden, i vores virkelighed. Stille begynder at strømme fra dit hjerte ud i fællesfeltet. Møder andres ligeværdige, kærlige indstilling mod fællesskabet, som får lyset til at vokse i fællesskabet. Lys på lys på lys forstærker frekvensen, forstærker muligheden i de laveste, dybeste lag, såvel som i det højeste.
stille bliver energien afstemt i hver en krog. Lander i den rette frekvens. Og det rette frekvenslag findes i et punkt i jordens energifelt, som lige så langsomt lander stabiliseringen af de nye, gamle ærkeengles energi på jorden. Din energi, som virker som en slags parabol i jordens felt, som kommunikerer med den del, som er ærkeenglenes hjemsted, samtidig med at det kommunikerer med essensen i jordens kerne. Sådan så det er muligt at hente støtten ind i lige præcis det niveau, som passer til dig som menneske. Sådan så at mulighederne ikke bare er for de få, men er for alle, som vælger at række ud. Det er en drøm, som bliver til virkelighed. Og en virkelighed, som bliver til drømmen. Drømmen om fred og en fremtid i fællesskab. Stille lander det lysende felt i sin fuldendte frekvens. Og jorden lyser som en lille sol. Og du lyser som en lille sol. Og langsomt, langsomt begynder din form at vende tilbage. Og som din form langsomt begynder at vende tilbage, begynder de gamle, jordiske ærkeengle at tilønske de nye, udenjordiske ærkeengle kærlighed og respekt og fællesskab i forhold til det arbejde, som er blevet gjort, og det arbejde, som venter på at blive gjort. Og langsomt tager de afsked, som vi tager afsked. Åbner perlemors broen ud i de ydre kanter af universet.
Og langsomt, langsomt flyder de af dig afsted. Rider på bølgerne af lys. Igennem dimensionslagene. Over broen. Og ud i yderkanterne. Og som universet uden for universet. Hører jeg og ser en drøm om, at det samme scenarie åbner sig igen i anden, hvor at vi er kernen, hvor at jordens lysende sol bærer pladsen, som jordens kerne har gjort for os i processen, og at de ydre kanter er præsenteret som det lysende felt om jorden. Og jeg mærker, at drømmen langsomt fader væk, selvom den stadig findes. Fremtidens drøm om det universelle fredsfællesskab. Morgendagens profeti, som skabes her nu. Hvert enkelt skridt, hvert enkelt menneske, hvert enkelt ønske om fred og fællesskab i kærlighed. Og stille, stille lander du i din fuldendte form. Imens ærkeengle og andre engle synger en sang om taknemmelighed og kærlighed, som bader jorden og bader dig. Bader dig i en balsam, som får hele systemet til at trække sig sammen i din fuldendte form, let og ubesværet. Og stille begynder selvfølelsen at vende tilbage. Fundamentet, styrken, sanseligheden, sammen med meningen, fornemmelsen af at have stået til tjeneste fra det inderste og modtaget ind i det dybeste af dig. Og lige så stille. Lige så stille. Lander du i din fremadliggende bevidsthed. Og lige så stille åbner du ud mod verden fra din naturlige tilstand. Men samtidig bærer du i dit hjerte det lille lysende frø,
som nu bor i dit inderste, og søg om fred. Fred i dig selv, i fællesskabet på jorden.